Hej og velkommen alle sammen til den her video her. Jeg får en rigtig god gammel ven, som faktisk ikke, jeg ved ikke om han har været med på kanalen her, men mig og ham, vi har kendt hinanden lige siden vi var helt spæde, og faktisk længere tid tilbage igen. I kan nok godt se det her bagved, hvis jeg lige zoomer ind her. Det er mig og ham. Det er selvfølgelig Nicky, ikke? Vi kan se, vi går helt tilbage. Vi har været venner siden, ja, det var så teenage, der, men længere tid tilbage nu. Men han kommer, så jeg har faktisk sat op til noget af et festmåltid her. Og så har jeg sådan set, ja, der var ikke flere, der stod Nicky på. De var udsolgt, eller de havde slet ikke nogen, men jeg har i hvert fald gjort rigtig meget ud af det, fordi Nicky i går, han er fandme min bedste ven, men vi går helt tilbage og sådan noget. Så jeg vil egentlig bare lige vise jer, at det er jo faktisk ikke, fordi vi skal bruge det her så meget til videoen. Det er egentlig bare sådan noget, jeg bare tit gør, når Nicky kommer. Nå, jeg har slet ikke set, hvad vi skal have at spise. Jeg har skal købe nogle rigtig fine tallerkener, og så skal vi have pære på dåse, fordi hvis der er noget, jeg ved, Nicky han kan lide, så er det fandme pære på dåse, mand. Det har han altid været helt tørs med, den fjol. Jeg vender tilbage, når Nicky kommer, så er det 10 til kollab! Ja, så er det så 4 timer siden, at Nicky han skulle have været der. Det har han stadig ikke været. Jeg må prøve at ringe til ham, det er ikke fordi, at jeg kan lige få på medhør, så I kan høre med. Må vi håbe, han tager den, hvis han gider. Det er Nicky. Ja, hallo? Hvem er det? Ja, det er Kasper for helvede, mand. Har du ikke mit nummer, eller hvad? Nej, det er, jeg har fået en ny telefon. Nå, ja, okay. Hvor blev du af? Af hvor? Ja, af hvor du... Prøv at høre, Nicky, vi har en aftale. Du skulle have været her for, ja, snart 5 timer siden. Ja, hjemme ved mig for helvede. Nicky, vi skal lave kollab og sådan noget. Jeg har fandme pyntet op, og jeg har købt pære til dig. Jeg ved ikke hvad. Okay, jamen, sorry. Jeg er blevet kaldt på arbejde. Så det kan jeg sgu ikke, Kasper. Ikke i dag. Kaldt på... Er du pude på arbejde nu? Ja, jeg er på arbejde nu. Desværre. Nicky, for helvede, mand. Du kan kraftigt ikke stå med. Ja, jeg kan ikke gøre for, at jeg bliver kaldt på arbejde, Kasper. Det er lørdag. Hvem fanden arbejder på en lørdag? Er det lørdag? Nå. Jamen, jeg er stadig på arbejde, ja. Wow. Ja, jeg er nødt til at løbe nu, Kasper. Hvad hedder det? Jeg kan ikke om Nicky hverdagen, så hvis du kommer næste lørdag... Vi kigger på det. Ses. Så kommer du der, ikke også? Nicky? Ej, men for helvede, mand. Ja, så må vi vente til næste lørdag. Så håber jeg, at det her lort, det kan hænge her indtil der. Og ballongerne ikke er gået ude, mand. Hej og velkommen. Så er det blevet lørdag, og det ved I godt, hvad betyder, fordi jeg allerede set noget. Det er, at jeg skal kollabe med Nicky. Så jeg har fået noget pynt, der måske, altså lige de her balloner er lidt faldet fra hinanden og sådan noget, men jeg har rigtig flottet mig, for nu skal I prøve at se, hvad jeg har lavet. Jeg har nemlig lavet Nickys yndlingskage. Hurra, Nicky. Så kom du rigtig. Nicky, han skulle egentlig have været her for 2 timer siden. Jeg ved godt, vi fik ikke rigtig aftalt noget tidspunkt sådan helt, men jeg har skrevet til ham og ringt til ham nogle par gange. Hvor han ikke har svaret som sådan, men jeg tænker, at han har set det i hvert fald. Jeg tænker bare lige at prøve, vi må prøve at ringe ham op igen, og så se, om han er på vej, eller hvad fanden han er, så. Ja, hallo? Hvem er det? Ja, det er Kasper, din bedste ven. Hvem, Kasper? Din barndomsven. Ja, hvad så? Men hvor fanden er alt det larm, mand? Hvor bliver du af? Vi skulle kollabe i dag. Nej, men jeg er på vej over til dig, men min bil er punkteret. Eller alle 4 dæk, faktisk. Nej, der er ikke sket der... Er der sket der noget? Er der sket der noget? Ja. Ja, så jeg kan sgu ikke lige komme lige nu alligevel. Ja, skal ikke sige det? Nicky, vi ses næst. Ja, vi må lige finde en anden dag, ikke? Jeg kan ikke sige det. Ja, snakke. Nå, men så må jeg... Ja, det bliver næste lørdag igen for helvede, Nicky, man. Kraftig, han kan heller ikke gøre for, at hans dæk, de pumpterer. Ja, lørdag. Igen. Den 15. Og jeg har ikke set skyggen af Nicky endnu. Så nu er jeg bare begyndt at spise en kage, for nu giver jeg ikke mere den... Det her kollab, ikke? Jeg har siddet og tænkt på den i over et halvt år, ikke?
jeg har fundet på, hvad der skulle ske, og jeg den mest geniale collab, jeg gør. Og så lige kan jeg ikke engang høre, at jeg engang komme eller noget. Så skal jeg sidde her og lave det selv. Det kan jeg sgu da ikke, mand. Min krop nu er fedt, og jeg er muligt pisse, mand. Og så skal jeg fyre sådan noget pisse der af, mand. Så nu må jeg må prøve at ringe til ham, og så må vi høre, hvad fanden han er, da han er gang i, mand. Altså, han er på vej, men det nægter jeg simpelthen at tro. Kom nu, Nicky. Ja, mand. Han tager den ikke, mand. Kraftemme med lige mig, mand. For pulet pækhoved, mand. Bader i cola, mand. 125.000. Kæft, du ligner pis. Gid, du vil lave en video med mig. Knus din lorteven. Ha? Nicky, hallo? Hey, hvem er det? Ja, det er mig, Kasper. Nå, hvad så? Hvorfor fanden er det? Du ikke har, hvorfor er du ikke kommet her endnu, Nicky, mand? Jeg har kraftedme prøvet at få fat, hvorfor? Jeg har prøvet at få fat på dig. Jeg har prøvet at få fat på dig i 3 måneder nu, mand. Det er 3 måneder siden, vi aftalte sidst. Aftaler du ikke her nu, mand? Nej, prøv at høre, jeg har haft travlt med arbejde. Arbejde, mand? Du kan pille mig langt op i røven. Du har ikke arbejdet i skid, mand. Du har ligget og pillet den op. Hvad laver du lige nu? Hvad laver du lige nu så? Jeg arbejder. Ja, som om du arbejder, mand. Du sidder sikkert og spiller et lortespil, mand. Prøv at høre, vi er bedste venner, ikke? Og du burde kraftedme være her med mig nu, og lave det skide kollab! Jamen, prøv at høre. Hvis, skal jeg være helt ærlig, Kasper? Ja, helt ærlig. Jeg kan ikke lide dig. Kan du ikke lide mig? Nej. Hvad fanden snakker du om? Jeg er kraftedme! Jeg har gjort alt for dig, Nicky! Nej, prøv at høre. Det er ikke noget personligt, Kasper. Jeg kan bare ikke lide dig. Jeg synes, du er upassende, når vi er sammen. Upassende? Jeg har kraftedme ikke været upassende, mand! Hvad fanden snakker du om? Ah, Nicky, du skal virkelig... Du ser så anspændt ud. Du skal virkelig have gjort noget med det her. Hvad fuck laver du? Hvad? Synes du, det er passende? Jamen, du ser anspændt ud. Jeg tænkte, du skal... Du har ikke tøj på! Fuck dig over, for helvede! Jeg er i bad! Sover du, Nicky? Kasper! Lad mig, jeg bare se, om du sover. Jeg går igen. Hvad laver du? Jeg står sgu lige og tisser. Hvorfor pisser du på mig? Kasper! Ja, så er det den ene gang. Det var ikke kun én gang. Nu kommer du herude og laver det kollab med mig. Kasper, du lader være med at blive ked af det. Jeg synes bare ikke, vi skal ses mere. Du kommer kraftigt med nu! Nej, jeg kommer ikke, Kasper. Lad være med at råbe mig, Kasper, for helvede! Jeg råber ikke af dig, Nicky, mand! Det er fordi, jeg er ked af det! Nu kommer du fandme her, Nicky, mand! Jeg gider ikke mere! Nej, jeg kommer ikke! Hold nu op! Nu lægger jeg på, ikke? Hvis du ikke laver det kollab med mig... Hvad så? Så gør jeg det! Så kalder jeg dig det, simpelthen! Det gør du ikke! Det gør jeg! Jeg kalder dig det! Nej, det gør du ikke! Kommer du og laver det kollab med mig? Nej, jeg kommer ikke, Kasper! Og du kalder mig ikke det der! Du er en regnorm, du er! Du kalder bare ikke regnorm igen! Jo, jeg gjorde, for du er en lille pille! Regnorm! Kasper, jeg har gået til psykolog i 4 år, efter du kaldte mig det der pis, da vi var små! Du er en regnorm, Nicky, og du er altid en regnorm! Hey, Nicky, hvad laver du? Jeg finder regnorm. Hvad hedder du regnorm? Ja, gør du ikke det? Ej, for helvede, hvor du klam, mand! Er du regnorm, eller hvad, Nicky, mand? Nej! Regnorm! Nicky er en regnorm! Nicky er en regnorm! Kasper, du kalder mig ikke fucking regnorm!
om igen. Du kunne have kommet over til mig, og lavet kollab med mig fra starten, mand. Hvis du var lige nu, jeg ville fucking smadre dit hoved ind i en væg, mand. Jeg kan komme over til dig på 2 minutter, mand. Så kom herover, hvis du tør. Skal jeg komme nu, eller hvad? Jeg kommer.